Jeg har haft et rigtig langt, dårligt år, hvis man kan sige sådan, og det har bare været enden på at være på sabbatår. Så jeg er virkelig været glad for den her ferie, og jeg håber, I tager imod vlogsene rigtig godt. I må også lige tage hensyn, eller hvad hedder det? I må også lige prøve at overse, hvor mega forfærdelig jeg ser ud i nogle af videoerne. Jeg har nærmest ikke haft makeup på hele turen, og sådan er det bare. Det må I lige overvære. Det må I lige se bort fra. Men ja, jeg glæder mig til at se dem, og jeg tror, at de bliver rigtig sjove at se faktisk. Vinderen af min giveaway finder jeg lige nu. Så det her, det bliver en også vinder af giveaway video. Det bliver faktisk en mange ting video. Men ja, jeg finder vinderen nu. Jeg går ind på min video her. Så går jeg ned. I har skrevet rigtig mange kommentarer, og jeg har været simpelthen så glad for dem. Jeg har læst dem en gang imellem på ferien, fordi at jeg havde limited wifi, så jeg har ikke kunne læse alle sammen, og jeg har slet ikke haft tid til det. Når vi har været på wifi, så er det fordi, vi lige har kørt ind på McDonald's, fordi de har wifi der og sådan noget. Så det har virkelig været begrænset, og vi har ikke været på hotellet ret tit, hvor der selvfølgelig er wifi. Så ja, men jeg har læst dem igennem nu, og jeg er så glad for dem. Nu finder jeg i hvert fald vinderen her. Og så sætter jeg den lige til at gå efter nyeste kommentarer, sådan at det sådan passer lidt bedre. Og det kommer nu. Jeg lukker øjnene her, og så ruller jeg faktisk bare sådan, okay, den skal lige load dem alle sammen. Ja, fedt. Og mange, I har skrevet næsten 400 kommentarer, det er altså mange. Det synes jeg er mange. Det er rigtig mange. Og tak til jer, som skrev, have en god ferie, det har jeg i hvert fald haft. Jeg håber også, I har haft det godt her i Danmark. Jeg smalltalker lige lidt, imens jeg lige, ja, der er mange. Jeg sætter min finger der, og så den, der lander der, det er den, der bliver valgt. Og nu lukker jeg øjnene, og nu kører jeg bare op og ned. Jeg håber, at den gør det. Nå, nu gik jeg sgu helt op. Pis. det gik pisse godt. Nej. Nu gik den helt væk fra det. Okay, nu gør jeg det igen. Okay. Som I kan se, så er det rent tilfældigt. Og så når den stopper. Ida Lykkebo har skrevet deltager. Kort og kontant. I like that. Eller jeg kan også rigtig godt lide de rigtig søde lange beskeder, jeg har skrevet. Det er sådan nogle, jeg har taget screenshot af og gemt. Ja, så Ida Lykkebo, som har et... Jeg kan lige gå ind på hende. Ida Lykkebo. Tillykke med nogle gode beauty blender. Som sagt er de købt på eBay, så jeg ved ikke, hvor god kvalitet det er i forhold til sådan nogle, man kan købe i Sephora eller sådan noget. Men altså, det var også bare en lille sjov giveaway, jeg vil give jer. Det var ikke noget særligt, men der kommer selvfølgelig nogle giveaways, som bliver større. Men nu valgte jeg i hvert fald bare at give jer sådan en lille ting her, som jeg ved, at mange gerne vil have, og mange har tænkt over, hvor kan man købe dem henne. Og ja, jeg bruger dem, og jeg er i hvert fald rigtig glad for dem. Så jeg håber, du bliver glad for dem. Og husk, jeg også har sat et link, jeg kan lige gøre det igen, med hvor man kan købe beauty blender på eBay. Så kan I bare gå derind og finde dem. Så det var vinderen, og jeg har noget mere på programmet faktisk. Så har jeg en meget sørgelig ting, og det er, at nu hvor jeg ligesom starter i skole, og jeg får travlt med lektier, og jeg nok tit skal i byen eller sådan noget med venner, og det skal der jo også være plads til. Og den lille sørgelige ting, store sørgelige ting, det er, at jeg kommer ikke til at lave søndagsvideoer mere. Jeg kommer ikke til at lave fastlagte ugevideoer mere, og det er jeg faktisk mega træt af, men det har også været hårdt på en eller anden måde at skulle lave en hver søndag, og videoerne har ikke været lige så gode, som de ville have været, hvis jeg virkelig ikke følte, at jeg pressede mig selv til det. Så ja, jeg er virkelig ked af, at de kommer hver søndag. Jeg skal nok sørge for at få lavet flere videoer. Det kan egentlig være, at der kommer flere videoer, fordi at jeg mere får tid nogle dage, hvor jeg kan lave 2 eller sådan noget, og så kan der komme 2 om ugen eller sådan noget. Så det kan jo både være godt og skidt. Men jeg håber, at det ikke gør så meget, men at I bærer over med det. Så ja, det er faktisk det sidste, jeg vil sige her. Nu skal jeg lige forklare om den her makeup. Jeg har valgt det her makeup look, fordi at det er enkelt, men stadig sådan, hvis man for eksempel har helt sort tøj på, som jeg har lige nu. Jeg har taget en sort trøje og en sort læderjakke på, fordi at det tænker jeg tager på første skoledag.
Jeg vil ikke være sådan en, der kommer sådan og siger, this is me, this is here's the party-agtig. Men jeg vil med at komme og være lidt afslappet og vise, at jeg er venner med alle, og bla bla bla. Så jeg har også valgt en makeup, som ikke siger pow for meget. Jeg har lavet en meget enkel makeup, og det synes jeg også, man skal have første skoledag. Jeg synes, at man skal have en, som hvor folk snakker med dig, og de ikke behøver at lægge mærke til, hold da kæft, man siger den sminkeduk, eller hold da op, hun har godt nok eksperimenteret lidt med make-up'en i dag. Ikke fordi, at man skal være usikker på sig selv. Hvis man godt kan lide det, så skal man selvfølgelig gøre det. Hvis det virkelig siger noget om, hvem man er, så skal man selvfølgelig gøre det. Også bare den stil, man vil have og sådan noget, det skal man selvfølgelig bare helt selv bestemme. Men nu taler jeg bare om mig selv her, og hvordan jeg ligesom sådan er. Og man kan sige, jeg er også 18, og jeg skal starte på gymnasiet, og der er det lidt mere seriøst med skolen og sådan noget, så jeg tror bare, at det er bare sådan, jeg vil have det. Men ja, nu har jeg så fået sagt alt, hvad jeg vil sige. Og så håber jeg ellers, at I har nyt jeres sommerferie, og at I går... Så håber jeg, at I glæder jer til skolen, for det skal man gøre, hvis ikke man bare prøver i hvert fald at glæde sig, eller prøver at være positiv omkring at starte i skole. Så går det galt, og det gør det. Jeg glæder mig personligt rigtig meget til skole. Jeg har haft et sabbatår, hvor jeg ikke har lavet en skid. Jeg har bare arbejdet, og det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt. Så ja, jeg glæder mig ekstremt meget, og derfor tror jeg, at jeg får et rigtig godt skoleår. Og ja, det var det. Kan I have det godt? Vi ses i min næste video. Hej. Docks there's a ship without a name that is sailing to the middle of the sea. Water there is deeper than anything you've ever seen. Jump right in and swim until you're free. I will remember your face, 'cause I am still in love with that place. When the stars are the only things we share, will you be there? Like rain to your hands while you were waiting for that cold, Lord promise to appear. People in the churches started singing about their heads. They said, my God is a good God and He cares. I will remember your face, 'cause I am still in love with that place. When the stars are the only things we share, will you be there?
got an atlas in my hands, I'm gonna turn. When I listen to the lessons I've learned, I've got a plan.